Værsgod. Nå, ja, ja. Det var bare, da jeg talte på vejen ud, så sagde jeg, der er ikke så langt til den krejle.
Jeg er sikker på, at man kan høre lyden på optagelsen. Ej, ikke særligt. Og så den der måde, hun venter og går tilbage, så jeg skal lige nå at tykke. Åh, den nammer den. Hun fise.